Febras og Tampax. Nogle skal indføre straks og Sulit og Sumax. Der findes alt for mange slags. Ja, jeg kan sgu ikke finde rundt. Hver gang jeg skal købe ind for dig, så går det altid galt for mig. For jeg har mega meget svært ved at forstå, om det er vigtigt, at du får det med vinger på. Der findes både gule, grønne, røde og blå, og det er sat med ikke noget, drenge kan forstå. Jeg ender altid i en mærkelig situation, hvor jeg næsten altid skal til at spørge nogen, for det er nemlig ikke mig, der har menstruation, og det er længe siden, jeg har set din tissekone. Så køb dem selv. Ej, det er eddermame upassende.